Sådan opretter du din digitale portefølje. Fra din startside på pædagoguddannelsen i Horsens, hvor du har dine studieaktiviteter oplistet, klikker du på venstre, hvor der står portfolio. Du kommer nu til en indholdsoversigt, men du skal igen klikke her til venstre på her kan du oprette en ny portefølje. Så kommer du til vores portfolio forside. På denne side vil der være forskellige services. Det vil jeg informere om i en anden video tutorial. Her skal jeg vise, hvordan du skal oprette din portfolio. Du går over i højre side. Du starter med at skrive profilen, og det kan for eksempel være mennesker med sociale problemer. Så laver du en underscore. Så skriver du dit studienummer. Igen efterfulgt af en underscore. Og så skriver du dit navn. Herefter trykker du på knappen Opret. Nu er din portefølje oprettet. Du kan se øverst oppe, at du er med på mennesker med sociale problemer. Du har dit studienummer, og så har du dit navn. Det er en rigtig god idé at bookmarke det her sted, så du nemt kan komme herhen. Og det gør du ved, at du går op i det, der hedder Mine Hyperlinks. Du klikker på Mine Hyperlinks og vælger knappen Føj til mine hyperlinks. Du får en titel frem, du får adressen, og du kan blot nøjes med at trykke på OK. Næste gang du er logget på Studienet, ja, så kan du for at finde hen til din side, blot gå op og finde den under Mine Hyperlinks. De vil så ligge under Generelt, og der vil du kunne finde den startsiden for din portefølje. God fornøjelse.